Jeg sidder her med Kava. Kava, han er 6 år og har det sådan med hunde og mennesker, når han møder dem, så får de sådan et vov-vov med på vejen. Og det har simpelthen været usikkerhed, det kan jeg jo se. Nu har jeg gået og arbejdet med ham i 8 dage. Og han har altså ikke den her aggressivitet, som man egentlig måske var lidt bange for. Det her det er jo 3 fremmede hunde, som han har arbejdet med nu. Det er jo vores hunde. Det jeg godt vil, det er, at, det der er vigtigt, for Kava og for rigtig, rigtig mange andre hunde, det er, at når de har den her usikkerhed omkring andre hunde, så er det simpelthen, fordi de får lidt sammen med dem. Altså, de får lidt sammen med fremmede hunde. Og når jeg siger sammen, så er det ikke nødvendigvis, at de løber 5, 8 og 10 hunde, der bare løber og leger og hygger sig. Altså, du ved, det kan alle hunde skulle finde ud af, altså i gåseøjne, når de er ordentligt ved hinanden. Men det samvær og det sociale samvær, jeg også gerne vil have, som de fleste andre også godt vil, det er, at når vi går pænt og ordentligt sammen, og egentlig går tur sammen, det er også vigtigt, at vi egentlig bare tager det stille og roligt, at du egentlig kan ignorere de andre hunde. Og når du så får fri, jamen, så kan I få lov at lege, så kan I hygge, og så kan I lave. Men han er jo også rimelig utålmodig, lad mig sige det på den måde. Og det er også derfor, at det er, at jeg har egentlig gjort sådan, at han piver lidt sådan, kom nu. Og der har jeg jo egentlig lavet den, jamen prøv at høre her, du får ikke dit, altså han får ikke sit, før jeg har fået mit. Og det er ikke fordi, jeg er den store stærke leder, overhovedet ikke, det er ikke noget med det at gøre. Det har bare noget at gøre med, at hvis han får sit først, så får du aldrig dit. Altså det er ikke sådan bytte købmand, siger, og nu har du fået bøjser, så kan du få lakridser. Sådan ser hunden ikke på det. Så det er derfor, vi skal have vores først, ellers får du bare aldrig dit. Og så finder hunden også ud af, okay, ved at gøre noget af det, der egentlig er lidt svært og unaturligt, slap af, tag det roligt, så får jeg det, jeg gerne vil have, altså hunden. Ud at gå en tur, ud at gå pænt og ordentligt. Og nu vil jeg gerne gå en tur sammen med de her 3, sammen med Kava, og tage det stille og roligt. Så vi går bare lige en lille tur dernedad, og se her, jeg går langsomt. Kava, kom. Jeg går langsomt, og det gør jeg, fordi at det er naturligt for en hund at gå stærkt. Kava, kom. Kom plads. Og der kan jeg jo egentlig måle, om han rent faktisk går tur sammen med mig, eller han bare går sin egen tur. Og det er jo det. Fordi ellers så ville hunden jo gå meget, meget stærkere. Honey, spil os op, kom. Kan I være plads? Så vil hunden jo gå sin egen tur. Og det er jo ikke det, der er meningen. Meningen er jo sådan set, at vi skal gå tur sammen. Hele familien, eller hvis man nu har gæster og siger, skal vi ikke gå en tur ned på engen eller på marken, eller hvad ved jeg, eller bare gå en tur og tage hunden med. Så hunden også går som det her, og er en del af os, og som er en del af familien, og bare er der. Nu kan se der, Honey, hun stopper lige op og kigger lige, er vi med? Siger jeg noget? Og jeg kan jo sige noget til dem med hænderne. Sådan så de lige, Honey, så de lige går stille og roligt. Ikke? Og det jeg egentlig godt vil belønne her, om lidt, når at Kava egentlig går her, lige så stille og roligt og pænt og ordentligt, så stopper jeg. Så stopper han også. Kom, vi skal lige have den dernede. Og det, jeg egentlig gerne vil belønne ham med nu, det er at sige, jamen det er fint. Det er godt, det du gør. Jeg kan godt lide det, du gør. Det kunne du godt tænke dig, var smiler. Og det kunne du også, Honey. Så det, jeg gerne vil belønne ham med nu, det er at sige, nu har jeg så ikke nogen lang snor med. Det vil jeg have under normale omstændigheder, ikke? Men så vil jeg give ham lov at være herude på marken. Nu kan jeg så kun give ham 2 meter plus min arm. Det er så 3 meter. Ikke? Hvor han egentlig får lov at snuse. Kava, kom. Der vil han gerne frem. Kan I se der? Jeg kalder ham lige tilbage. Kava, kom. Kom. Sådan så, at det skal altså ikke kunne lykkes. Ej, jeg vil godt lige hen og lege med hende der. Fordi det har jeg ikke sagt ok til. Men det jeg gør nu, det er at sige, Kava, kom. Så får han lov at komme herud. Værsgo. Fri. Så får han lov at være Kava, kan man sige. Og det er jo egentlig også det her, de arbejder for. Altså, når de går og går pænt der ved siden af os og det her. Så kan man få det her tivoli. Og få egentlig lov bare at være hund. Og det er det, der er det væsentlige. Og når vi så er færdige med det, på et eller andet givet tidspunkt, så siger jeg, kom, så går vi op, så går vi igen. Og så går vi en tur igen. Lige så stille og roligt. Og det er jo ikke, fordi han ikke må hilse på hende her. Det må han gerne. Fordi nu får han jo lov at bare være hund. Så det må han da også gerne. Så skal han lige tisse der, hvor hun har tisset. Det er klart. Det er jo det, hunden gør. Sådan der, dreng. Det er godt, skat. Sådan der. Det er godt. Det er godt, dreng. Sådan. Ja.
Og han kan altså godt lide at grave ham her. Så, og det skal han selvfølgelig også have lov til. Så det her, det er belønningen. Det er faktisk, at når vi er ude og går tur, og har gået tur og alt det her, så værsgo. Så får du lov at snuse. Så i min verden, så er det jo ikke noget med, at vi går ud af døren, og så får hunden lov at gå tur lige med det samme, og indtil vi kommer hjem igen. Nej, vi sætter struktur på, og det er der, jeg gerne vil hen. Og det er også der, at du får samarbejde med din hund. Det er også der, at hunden egentlig siger, hey, hvad skal vi? Sådan, alting er ikke tilgængeligt altid. Altså, du kan ikke altid få det, du gerne vil have. Sådan ser vores verden jo heller ikke ud. Vi kan heller ikke få alt det, vi gerne vil have altid. Heldigvis da. Så er der ikke noget at stræbe efter. Sådan skal det også være lidt for hunden. Du kan ikke få det, du altid gerne vil have. Der er frostvær her nu, og hvad har du fundet, skat? Det er en eller anden sten-ting-agtig, ikke? Og så kalder jeg på ham igen, og så siger vi, kom dreng. Ja, og så, undskyld, når jeg så kommer herop igen, og der er lige en masse her, når jeg så kommer herop igen, så hvis I kan forestille jer, nu siger jeg lige til ham, kan I være kom? Sæt. Hvis I kan forestille jer, det er ligesom baseball. Der er de her, eller rundbold på dansk, ikke? Men i USA, der har vi det her baseball. Sæt. Så vi knækker øvelsen. Nu kommer vi op på en base. Her der var en base, da jeg startede. Det er en base, at han får lov at tulle rundt derude. Og nu er det en base her, det vil sige, at jeg stopper og siger, prøv at høre her, nu laver vi noget nyt. Nu går vi pænt ordentligt igen. Så er det det. Kæver, kom plads. Kom plads. Sådan. Og på den måde, så det ikke er bare sådan en glidende manøvre. Og det er altså det, vi... Kom plads. Det er det, vi gør i indlæringen. Det er, at vi bruger de her baser. Så vi knækker egentlig øvelserne over. Og en øvelse er også at få lov at gå fri. En øvelse er også at gå pænt, ikke? Men vi stopper den lige. Så... Så det er det. Så læringen i det her, det er at komme ud, sæt nogle grænser, sæt nogle baser igen og sige, hvad er det du gerne vil have, i stedet for at det er at hunden bare, du ved, siger bare der ud af og så er det det. Så kom dreng. Sæt. Bliv. Så god træning til jer andre derude. Så vil vi arbejde lidt videre omkring det her, og så vil jeg gå hen og hente en lang snor, så der han kan få 10 og 15 meter. Ikke? Så det er det. Så god dag til jer andre.